Jamen, god aften til en gang garagespam her. Der er sket lidt nyt. Der bliver lige kørt noget train control her til aften. Jeg havde nogle strømproblemer, når der kom en ny strømforsyning på. 5 ampere. Og jeg kører med næsten alle mine togstammer nu her, der kan køre. Nu skal jeg så lige op og redde en her, fordi jeg kan godt se, der er lidt beskidte spor her, tror jeg. Nu se, der var den igen. Så får den lov til at køre. Det berømte kameratog. Det er så en rockermaskine der, og med kameraet deroppe foran. Den står så i hvil nu her. Det eneste, jeg mangler at sætte i gang, det er V90'eren der. Men det er lige test med at køre med det hele, både sidebanen, godstog og lyd på den. Der er ikke nogen af dem, der kører med røg lige nu. Men det kører der. Hvis vi ser på centralstationen, så trækker den 3,7 ampere, 18,6 volt. Og den er ikke lukket ned endnu, så det kan godt være den der 60 watts strømforsyning, der var på den, som fulgte med centralstationen. Der er sket et eller andet med den, men det må vi jo så konstatere lidt senere. Jeg skal lige se her. Lidt stress, men nu sætter vi det sidste tog i gang. Og så ser vi så, hvad den så siger der. Så er der så... Ja, hvad er der? Ja, jeg mangler stadigvæk 2 lokomotiver, en emyr og en krokodil, men de skal jo lige komme fra Märklin af. Men ellers 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 stammer i gang på samme tid. Og det vil så sige i gang på samme tid. Så står de og venter på ledigt spor og i den dur der, ikke? Lad os se her, hvad sker der der? Der sker ikke noget. Ja, nu kører vi. Så må vi så se, hvordan det kommer til at gå. Som sagt, der har været lidt græsbedler. Jeg fik lagt lidt i går også. Kun kommet dertil. Det kan være, at jeg tager lidt det der bjerg til venstre senere. Og det ser jo nydeligt ud, ikke? Det pynter i hvert fald. Og der skal nok lige smukkeseres lidt der, ikke? Nede under broen blev der lavet, som jeg har vist på bedler. Og så kommer den herover også. Hvor der er blevet lidt mere grønt, lidt buske. Der var en, der sagde, at der mangler nogle buske. De er på vej. Det er bare lige sådan at lave. Men jeg har noget søtang, som jeg putter græs på, ikke? Den nye bro der, det er blevet lidt gulligt græsset der. Der skal nok lige en grøn kant på. Og der er så kommet buske og nogle klipper ind. Og så pyntet med lidt mos og planter, der vokser op. For at gemme samlingerne selvfølgelig. Og så den sidste bro, hvor jeg mangler at lave noget nedenunder, den er der. Og så fik jeg så på hjørnestykket der puttet græs på i går. Der skal så et andet lag på, fordi den er for ens i farven. Men ting tager tid. Så sådan er det. Og jeg tror lige, jeg har en lille problem heroppe, fordi der ikke har et eller andet med strømmen heroppe. Det skal lige ses på. Der burde være lys i vognene. Det er der ikke, så prøver vi at løfte den op og sætte den ned igen. Nå, okay. Så er der ikke 17, der kører. Men det går nok. Den kigger vi på om lidt. Hvad skal jeg så sige mere? Ja, selvfølgelig. I kan se, at græsset står klar til at blive lagt på. Det eneste problem er, når der laver græs, så
sviner det lidt. Fordi man kommer jo også til at ramme sporene og sådan noget. Jeg kan så se, at jeg skal have renset spor herovre, fordi der er et eller andet. Den stopper. Og der er jo stadigvæk lidt tilbage. Men ikke lige så meget som før. Jeg skal lægge til bjerg på her. Lige skal jeg altså af med den der portal. Så skal jeg have min cykel, oplåser, min boldtank til at lige at klippe de to spindler, der stikker op endnu. Og her på siden skal vi også lige have lukket ned og fået indkapslet den portal der. Så det kan være, at der er kommet lidt gips på, og det er det, der gør så, at lokomotiverne stopper her. Eller ikke starter ordentligt. Det må vi lige tørre af, ikke? God idé er at lægge noget hen over sporene, når man leger med gips og maling. Det smager irriterende det andet, ikke? Den samme ting er også med, når man klipper i fluenettet. Pas på de der små ståltråde, hvis de falder ned på sporet. Ret irriterende. En anden ting, når I nu ser den på YouTube, husk lige at trykke på abonnement. Så får I notifikationer, når det er, der kommer en ny en. Og den kørevideo, jeg er ved at optage nu fra lokomotivet derovre. Den skal lige have gang til at køre. Den kommer til at køre lige om lidt. Den kommer op og ligge, og den ligger kun på YouTube, så kan I finde den der. Derfor husk at trykke på abonnement. I kan se min græsmaster, den ligger der, og klar til at blive brugt igen til at lægge noget mere græs på. Så det må vi nok få tiden til at gå med. Ellers er der som endt ikke sket så meget. Jeg har været nede og hente lidt mere ballast nede hos Max. Og jeg er i hvert fald glad for at konstatere, at det har åbenbart været den strømforsyning, der har været et eller andet i vejen. Og det ikke var centralstationen, der skulle ned til Märklin og reparere. Tænk engang flere måneder uden en centralstation til at køre rundt. Så bliver der selvfølgelig bygget landskaber, men ja. Nu skal vi se, nu skal vi lige have gang i den igen. Og kameratoget er startet. Og det kommer til at lige at stå stille der et øjeblik. Så et passagertog, det kan passere den. Jeg har et vigespor derinde i bjerget. Og så kan I se lige om lidt, der kommer passagertoget. Med nogle OBB-vogne bagpå. Og kører forbi, og så det noget efter, så vil kameratoget starte. Men som sagt, jeg lægger videoen op for kameratoget. Og ja, der var lidt blinkende lys der, ikke? Så der er nok lige lidt skidt, der skal tages fra sporene. Så det kan blive ordentligt. En anden ting også med strømmen. Når man putter lys i skiftesporene, eller sporskifterne, undskyld Sten, så trækker det jo noget strøm, og i for øjeblikket, der tager jeg den fra skinnerne, altså fra den digitale strøm. Det kan godt være, at de næste, jeg sætter til, at, sætter til med lys på, de bliver taget fra en separat strømforsyning, for at have nok power til lokomotiverne. Nu her banen, som er nu, den kører kun på en strømforsyning, og det vil så sige, at når jeg bygger videre, og måske også depotet her, det bliver separeret med depot og stationen ovenover, og så sporene, der bliver langs væggen hele vejen hen der, så jeg får en booster på. Der kommer så lidt lignende, så der sker lige lidt. Så skal vi så se her, om vi får. Så har vi jo V90'erne er kommet op nu og holder og venter på stationen. Og om lidt starter kameratoget. Går jeg stærkt ud fra. Det kan jeg forresten se hernede på train control. Vi går hen og se kameratoget. Vente, vente. Der er en lille her sådan ventedims, og hvis man holder den over, så skal den stå i 7 sekunder endnu, før den får lov til at køre. Og det vil sige, at det kommer lige om lidt, så vi kan få noget mere i kassen der.
Men det var så lidt video for mig her på en mandag aften. Så den vil jeg lige lægge op, og senere hen, der lægger jeg videoen op på YouTube-kanalen af udsynet fra kameratoget der. Og den, som I kan se, er begyndt at køre derovre. Og så ellers, det er bare kreativt, kreativt, kreativt med at få noget græs på her. Jeg var nede og hente et par poser her til aften med nogle forskellige typer, og så må vi se, hvordan det bliver. Nu skal vi se, når der er noget, der holder stille igen. Det er fordi, der ikke er plads på perronen. Den skal afsted. Men som I kan se her, train controller holder dem pænt i blokkene der. Og venter til, der bliver fri bane. Og den skulle begynde at køre deroppe nu. Og det vil sige, der hvor regionaltoget eller lokaltoget kører ind i galleriet, der står en anden en og venter på at køre frem, og den får lov til at køre lige om et splitsekund, når sporet er fri for den, og det bliver nu. Så vil I kunne se, så kommer den drønende der. Ja, drønende og drønende. Det er jo et godstog. Så det får lov til at køre pænt stille og roligt frem. Jamen, det var lidt garagespam, og så må vi se, om vi får nogle nye abonnementer. Tak for i dag. Ja, hvad skal jeg sige mere? Ellers ikke mere. Jo, resten weekenden, Rødovre, hobbymessen. Husk det. Jeg skal i hvert fald ud og kigge om lørdagen, og se, om man eventuelt lige kunne finde et par træer, som jeg synes, jeg mangler rundt omkring. Det ved man aldrig. Og så ellers måske nogle andre græsarter og noget andet. Som I kan se, der mangler jo lidt deroppe, og der skal være vinterby. Så nu lægger jeg nok grønt på nu. Men der kommer nok vidt henover bagefter, ikke? Men sådan er det. Men som sagt, ny strømforsyning på CS3'eren. En 100 watt'er. Jeg har 0,75 kvadrat ledning nedenunder hele banen, og det er kun til de enkelte sporstykker. Cirka hver 5 med hver 2 meter til forsyning til skinnerne, der er kablet lidt tyndere, så jeg satser på, det kommer til at virke. Der lugter der ikke brændt endnu. Og den har ikke været op over 4 ampere, men den har kørt, så det ser lovende ud. Kan I passe på jer selv derude og hygge os med vores fede hobby. Tak for i dag.